Hvad så, homies? I dag skal vi lave nogle syge bål. Ja, vi har den der fakkel her. Og den her. Ja. Den er bare ikke lige så sej. Okay, her vi har sådan en lighter fra i går. Ja, shut the fuck up, Nick. Ja, se der. Holy shit, bro. Oh shit, dude. Oh my god, det er sick, det her. Nu brænder vores bål. Ja, vi skal have mere ild. Ja, du har ret. Lav noget ild, jeg tager fakkel. Ja, jeg prøver lige at få den her til at fange. Affroland, han prøver lige at få det til at virke. Jeg spytter på det. Ja. Kom nu. Brænd det. Nogen. Den der lighter. Brug lighteren. Den gik ud! Ej, det er godt det her. Nu er det... Fuck, jeg tror, der kommer en. Se, vi skal lige brænde det hele. Ja, jeg er rigtig god til at brænde bål. Jeg har lige en kommentar. Ild. Det er fucking flot, det der. Som I kan se, så er det de... Ægte brandmænd, som der står her, det brandmands crew. Hey, brandmands crew, kig Og på Jakob, vi sender armien efter dig i dag. Noget, ikke? Oh shit, noget med den der fakkel, den er farlig. Du vil selv være farlig. Spyt på fakt. Der kommer nogen. Kom nu. Jeg slår min bål. Nej, hvor er det din sko? Det er bare aske, der er inde i. Du ødelagde den. Vi skal lige brænde resten. Plastik. Jeg er bange. Brandmanden, han ved, hvordan man brænder ting af. det der, fordi så drøber det ned på... Du er en homo. Faklen, og så slukker det jo. Ilden dropper ned på fakt. Okay, stop det der. Ikke mere nu, vel? Der er gået ild i plads. Nu har vi lavet flot bål. Og brandmanden Og vi løber har med en god fakkel. Brandmanden har en fakkel. Hvad tager det ud? Det er ikke film for helvede. Ned til brandmanden. Hallo, der kommer nogen. Men det er Vi er nødt til at fikse det.